alle sammen, og velkommen til den her video, hvor vi spiller Roblox med Silas. Woohoo! I dag spiller vi Skywars. Så Silas, tænker du ikke bare, at vi skal komme ind i game? Jo. Skide godt. Så går vi lige ind. Og så skal vi lige vinde. Jeg har aldrig spillet det her før. Det har jeg. Er du god til det? Ja. Hvad skal man? Du skal have materialer, så kan du bygge og så købe det. Nå, så det er ligesom Bedwars. Ja. Bare et anderledes spil. Delen. Hvad er bedst at bygge med? Du skal købe det, du skal bygge med. Vi lader lige vores mate bygge. Jeg vil lige have på kanten. Den går jeg ud af den her. Ikke så godt. Okay, nu skal vi lige dræbe folk. Lidt voldsomt, men det er lige meget. Dræber du den, Silas? Ja. Det var fandme hurtigt. Red Teams ikke er død. Som sagt, vi er bedre til det her. I hvert fald mig. Jeg er sindssygt god. Silas, hvor er du henne? Jeg kan med smadre en. Han er død. Godt. Jeg kommer vist lige ind og hjælper dig. Greb. Det er lige lavest PvP. Jeg dræber lige en Iron Guy. Slå ham nok. Jeg bare. Jeg sweater. Oj, jeg smadrer. Men du har kanten, Lauke. Hvor er du henne? Nå, du er der. Ja, det er dig, det der. Vi smadrer dem. Tryk dem. Det er nok dem, der smadrer os. Ej. Bare for Ja. det gik ikke så godt. Nej, vi prøver lige igen. Sig lige, Ja. hvordan får man nyt gear? Og Så du jeg har sætter Iron Gear. dem i hovedet. Jeg tror godt, jeg kan dræbe dem nu. Håber jeg lidt. Så nu skal der bare sweates igen. Jeg er dips. Holy macaron, han har godt givet ham noget. Smadrer ham der. Jeg er dips. Okay, han dør faktisk sådan der. Det tager han det krisis. Ej, der er guldmønter her. Ej. Let's go. Der er guldmønter. Nej, vores ting er destroyed. Ej, det er ikke det. Som sagt, jeg kan ikke komme tilbage til basen. Silas, byg mig tilbage til basen. Nu. Er der ikke noget, hvor man kan tilportere til basen? Hvad kan jeg bruge den her guldmønter til, Silas? Som sagt, det her er helt nyt for mig. Kan vi ham der lade mig smadre ham? Jeg har ham der på en mand. Hvor skal du? Som sagt, det er det vores første video. Hvis I kan lide det her, og I synes, vi skal lave noget mere, så bare sub. Og nu kan vi jo lige holde. Det var bare gør clay. Godt, Silas. Ja, pas på! Ja. Oh shit, jeg tager på en enmands. Jeg tager sgu på en enmands. Oj, jeg sweater. Han er så low. Du sweat, man. Kom nu. Jeg er god. Køb dig bedre gear. Gear, det gør det godt.
Skål, Lauke. Oh shit. Oh crap. Jeg sweater. Jeg tager der. Du er sweat, Lauke. Hvordan sprænglægger man? Sådan der. Har man evigt sprængt? Hej på, Lauke. Ham. Tag hammer. Udover. Ej. Nej. Vi går bare ind i et nyt game. Nå, vi har bare, som sagt, ind i et nyt game. Så here we go. Let's go. Nu vinder vi. Det ved jeg. Ja. Jeg ved, vi vinder nu. Det er fordi, vi havde en dårlig teammate. Det var kun derfor. Oh, what we are. Nej, jeg fik ikke noget. Det er vant til at få den ned inventorien. Vi har en AFK på vores hold til det. Også lækkert. Nej, det er der ikke. Hyre. Jo, det har vi. Det lignede det bare. Oh my god. Trana. Come after bitch. Jeg tror, det jeg skal købe i starten. Jeg har aldrig Iron Gear. For jeg sweater derude. Godt, du bygger. Og hurtigt der. Tror du ikke, vi skal hurtigt komme ind til midten? Hvad siger Silas? Ah. Tror du hurtigt? Jeg tror hurtigt, vi skal ind til midten. Ja. Kan jeg speed bridge? Det kunne jeg så godt. Jeg er godt i gang med at Det er bygge bedre. basen. Så. Jeg tager. Oh shit. De lukker lidt gode, dem her. Okay, never mind. Jeg råds ikke at destroy it. Jeg har sindssygt mange guldmønter. Det er godt, det er godt. Du vil få det bedste armor i spillet. Jeg beskytter dig. Jeg mangler 2. Gik jeg ikke. Jeg gik ikke hjem til det rigtige, eller hvad? Det var det, jeg gjorde. Nu er det det rigtige. Kom nu. Er der ikke kister? Jeg føler, vi har den allerede. Er der ikke kister? Nej. Jeg synes også, det er lidt mærkeligt. Ja, det er ikke så godt. Thomas Mio, and I'm a Superman. Hvem er det? Der kommer en bag mig. Det er bare mig. Hvad er det? Ja, det var det. Jeg er dum. Og for helvede. Jeg tror, der kommer en. Jeg gør lige sådan her. Når han ikke kan skyde os. Jeg laver lige sådan et, hvor vi ikke kan blive skudt. Kan man ikke bygge det? Hvem kommer? Der var en, der kommer. Nå, det er så svært at se, om det er en teammate eller en... Det er godt, du er så god, Lauke, at du har ham. Ja. Okay, godt. Godt, jeg er god til at bygge. Det er bare banger til at bygge.
behøver han ikke så mange coins, der. Ej, der var lige en, der tog mine coins. Han skal have 16 ham der, det skal jeg ikke meget. Ja, okay, jeg har jo 100 liv. Øj, det kommer ind, det kommer ind. Beskyt mig, når jeg kommer hjem. Beskyt mig. Nu er den efter dig oppe. Er der? Nej. Der er ingen mere. Hurtigt. Jeg føler, de giver hurtigt op. Og så jeg har det. Jeg tror, jeg har det bedste armor i spillet. Det er lidt en tanke, jeg har. Hvem er det, der har det bedste gear, mand? Jeg tror, det er mig. Jeg har et eller andet. Har du så noget netherite gear på? Ja. Så der har det. Det var også for en spiller. Jeg vil godt det der mate. Jeg er sapsus godt. Det er godt. Ja. Kæft, man kan hoppe højt, mand. Ej, Ryan, det gjorde du ikke, det var. Ej. Nej, den er sgu ikke den bedste. Nej, det må man sige. Så var generator tager 3. Skide godt. Jeg laver lige sådan en god bro. Mister man egentlig sit gear, når man dør? Og Silas. Oh shit. Ellers mister man sit gear, når man dør. Godt nok ikke. Ej, det... Fuck, mand. Igen. Ej, det gjorde han ikke, det der. Jeg har legit lyst til at... Jeg var ikke destroyed. Ja! Det må man sige. Du har ham lige der. Det har jeg ikke. Jeg har ikke det bedste gear, jo. Man mangler. Fordi at vores mate, han smadrede et blok. Og så faldt jeg ud over. Hold da kæft. Og det var ikke så godt. Nå, skal vi tage det sidste Vi game? tager lige det sidste game. Ja, nu skal vi vinde. Ellers Nej, det er bliver også en lørdag. dårlig. Skal vi bare have det bedste gear alle sammen? Kan man ikke spille 2? Ej, jeg vil ikke. Jo. Yes, jeg kan først nu. Jeg bygger ikke. Okay, det er 2 hold, så det bliver ret nemmere at flikke. Det er grøn, og det er rød, og det er vores naboer. Skal vi flække den her? Vi starter hen på grøn. Det er jo kun... Så der er jo kun én, der er vores værste fjende, og det er jo blå. Skal jeg lige speedrush her? Okay, det er ikke sådan speedrush, men... Navnet er hurtigbyg. Hurtigbyg. Det gør man. Det. Okay, jeg har 39 guldcoins. Det er lidt af. Basen. Nej, jeg glemmer hele tiden, at man kan sprintløbe. Fuck, jeg er bange. Hjælp mig.
ressourcer end mate. Sorry. Jeg har allerede netherite gear. Netherite, det giver det ikke engang svært for. Synes jeg har netherite gear. Du er lige bag mig. Jeg skal have den her. Jeg mangler den lidt godt. Ej, Silas, det gjorde du ikke, det der. Silas, du blev så stille. Jeg har en god taktik med at bygge nu og få deres base. Hvad? Rød har en god taktik. Er det det? Ikke bedre end vores. Godt, det der Alex. Vi skal bare lige holde øje med, om der kommer nogen hjem til os. Vi skal holde godt øje. Nej, det er min nu. Eller Silas, kan du ikke snart købe netherite gear? Okay, jeg tror, jeg skader en del nu. Jeg vil lige gerne gå hen i blå space. Jeg tror, Jeg tror simpelthen, jeg skader en del lige nu. Nu skal jeg hen og købe dynamitter og få der netherite gear. Mig og min mate, vi går bare rundt og smadrer ham. Jeg har Så blå. 3 dynamitter. Bare en blå base og dynamit alle. Okay, alle er på mig. De skader ikke en skid på mig. Blå space ude. Se det. En af de blå døde. De har ikke en chance. 2 af de blå døde. Og en inde i et rum, og så har han ikke noget at gøre. Blå, de er virkelig dumme. Jeg bygger op til ham der. Jeg har ikke nok blokstiller. Damn. Jeg tager ham på siden af ham. Hvorfor er han lidt så hurtigt? Nå. Trist fint. Ja. Kom nu, mand! Kom nu, mand! Vi vandt. Vi synes gode, mand. Lige ud til lobbyen. Ud til lobbyen med os. Hvordan kommer man ud til lobby? Nej, vi skal ikke ind i et nyt game. Og lige flere join igen. Vi skal lige lave en auto ude i lobbyen. Kom, Silas. Silas. Ud i lobbyen med os. Jeg er på vej. Nå, imens vi venter på Silas. Nej, nu tilføjer der ikke en game, mand. Det er da træls. Det er svært at lave en auto, mand. Det er da helt vildt. Hvor er du henne? Hvor er der? Jeg gør det over ved det her træ, kom. Nå, jeg tænker, det er for den video. Kan du sige farvel, Silas? Silas. Nå, han er nok på televisionen. Nå, tak for at I så med på den her video. Vi